Kapitel 8. Handels- og servicesektoren. Det første, vi skal kigge på her, det er distributionskæden. Distributionskæden viser varens vej ude fra råvareproducenten og så til os forbrugere. Og råvareproducenten, det kan jo være kakaobunden, det kan være vores egen landbrug, som producerer råvarer, som så bliver sendt til en produktionsvirksomhed, og hvor at de forarbejder varen, gør den klar til os forbrugere. Men for produktionsvirksomheden kommer der et eller to led mere ind. Og det første led, det er engrosvirksomheden. De køber varer hjem i større partier, deler det i mindre og sælger det videre til detailvirksomhederne, som så er de forretninger, der sælger til os forbrugere. Når man arbejder med distributionskæden, så er der jo i få situationer, hvor vi kan gå direkte til råvareproducenten. Og dermed så sparer vi jo tre fordyrende mellemled i forhold til det her. Men hos råvareproducenten, det vil sige, det er, når du går ned på gården og køber dine æg hos bunden selv, eller hvis du køber grøntsager hos en af de her vejboder, der er du direkte hos producenten. Det er der ikke ret meget af herhjemme. De fleste gange bliver varerne jo forarbejdet i en produktionsvirksomhed, inden det kommer til os forbrugere. Produktionsvirksomheden har to muligheder. Den ene, det er at springe engrosledet over og gå direkte til detailvirksomheden. Og det gør de rigtig mange steder. Arla gør det jo til de helt store kæder. Ikke? Der leverer de jo varerne frisk til os. Og der er rigtig mange af de der produktionsvirksomheder i dag, der leverer varen til os, hvor den går direkte til detailvirksomheden, fordi nogle detailvirksomheder i dag er så kæmpe store, så de har ikke brug for engrosledet indimellem. Så på den måde kan distributionskæden være det, der hedder direkte og indirekte distribution. Og det kommer vi til at arbejde mere på senere hen. Hvis vi kigger på, hvad en engrosvirksomhed laver, så køber de store partier varer ind hos producenten og sælger det i mindre enheder, det detailhandlen. Hvis vi kigger på en VVS-grossist for eksempel, så kan de gå ud og så kan de købe ledninger i kilometervis, stikkontakter i 10.000-vis. Og så pakker de det i mindre pakker til detailbutikkerne, til lampeforretningerne, til Bilka og Kiwi og sådan nogle steder, således at man kan købe tingene i mindre enheder. Så kan man sige, hvorfor skal vi have et engrosled? Jamen det skal vi, fordi de store producenter, de gider jo ikke have, at alle butikkerne henvender sig. Og det prøver vi at kigge på lige om lidt også. Men det grossisten tilbyder detailhandleren, det er, at man sammensætter et sortiment, det vil sige et vareudvalg, der er rettet mod en bestemt butikstype. Så det bliver lettere for mig som butik at handle ét sted. I stedet for at jeg skal handle 20 steder, så kan jeg handle ét sted, fordi min grossist har det, jeg skal bruge. Derudover så laver de også markedsføring rettet mod butikkerne. Således at vi kan i butikken nemt kan se, hvad der er på tilbud og hvad der er godt at købe lige nu og her. De står også for distributionen ud til os butikker, og det er jo dem, der har den store lagerplads. Og derudover så har de også en ting, som er rigtig godt, hvis man har sin egen butik. Det er nemlig, at grossisten ofte giver os nogle gode betalingsbetingelser i form af kredit. Og det kan være for eksempel løbende måned plus 30 dage. Det betyder, at jeg har resten af den måned, jeg bestiller i, plus yderligere 30 dage til at betale min varer hos engrosledet. Og det betyder, at jeg i butikken kan nå at sælge mine varer, inden jeg selv skal betale for varerne. Og det er en god ting. Hvis vi kigger på den her effekt af, at man har en grossist, så handler det også rigtig, rigtig meget om at spare penge til transport. Hvis vi kigger ud venstre side af slidet, så har vi fem virksomheder, som producerer varer. Det kan være Tom Chokolade, det kan være Kims Chips, det kan være BKI Kaffe, det kan være Arla, og det kan være nogen, der producerer shampoo, for eksempel. De der produktionsvirksomheder, de leverer varerne til grossisten i store paller.
store varepartier. Og så pakker grossisten det om til mindre. Og det vil sige, at i stedet for, at detailhandel butik nummer 1 skal have 5 lastbiler for 5 producenter kørende, så kan han nøjes med 1 lastbil med den pallevare, han nu skal have. Og på den måde sparer man rigtig meget transport, fordi at mange producenter leverer et sted, som pakker mange små enheder og leverer ud til de enkelte butikker. Så i stedet for, at man her skal køre, grossisten skal køre til 500 butikker, og det vil sige, det er 500 lastbiler, der kører ud. Hvis hver producent skulle køre ud til 500 butikker hver især, så ville det være 2.500 lastbiler, som ville køre ud. Og derfor har grossisten sin berettigelse, fordi den sikrer, at der ikke bliver kørt med tomme lastbiler rundt omkring i Danmark. Hvis vi så kigger på den her udvikling, så betyder det faktisk, at rigtig mange af de store kæder, de har deres egen grossistvirksomhed. Thea Hansen har et kæmpe lager over i Middelfart. De er selv grossister for alt det, de køber hjem. De køber hjem meget ude i Kina. De produkter, de får hjem, ligger på Thea Hansens meget moderne lager, og så får butikkerne det distribueret ud derfra. Så færre, men større grossister og mange af de store detailhandelskæder er selv grossister. Detailhandlen, den kender du. Det er de varer, du køber ofte dagligt, alt efter om det er udvalgsvarer eller dagligvarer. Dagligvarer, det er jo fødevarer, det er rengøringsartikler, toiletpapir og sådan ting. Og udvalgsvarer, det er jo tøj og møbler, smykker, legetøj. Ting, som vi har i længere tid. Når vi kigger på detailforretningsydelser til kunder, så handler det rigtig meget om at sammensætte et sortiment, altså et vareudvalg, som er rettet mod en bestemt gruppe af kunder. Billedet til venstre henvender sig primært til kvinder, som går op i deres udseende og som gerne vil have hud- og hårplejeprodukter. Det er et sortiment, man kan sammensætte. Bilka har et meget bredt sortiment, som henvender sig til især dagligvareindkøb, men også enkelte udvalgsvarer. Men det er der, hvor vi kigger på at sige, hvad er det, vi skal have for nogle varer for at sælge mest muligt til vores kunder. Det er også vores job som forretning at sikre, at der er varer i butikken, og selvfølgelig også på lageret, hvis vi får udsolgt af noget, så vi kan hente nogle flere varer ind. Vi har ansvaret som butik for at lave den fysiske distribution til kunderne. Vi har en fysisk butik. Vi sørger for, at den ser pæn og ordentlig ud. Og vi sørger for at ekspedere kunderne, så de får bedst mulig kundeservice. Vi gennemfører også en reklameindsats i form af annoncer, brosyrer, aviser osv. Det er jo den måde, vi kommunikerer med kunderne på. Når en butik gerne vil sælge varer, så er den også nødt til at lave markedsføring. Kunderne kommer ikke af sig selv. De skal vide, at butikken er der, at butikken er god. Og derfor er markedsføring enormt vigtigt. Butikkerne, de finansierer jo også de her varer. Det vil sige, at butikken har betalt, eller måske har dem på kredit, men butikken har de her varer og skylder penge væk for de her varer. Og først når kunderne køber dem, kan vi begynde at tjene penge. Derfor er det jo enormt vigtigt, at vi får solgt vores varer til den rigtige pris. Som forretning er man også ansvarlig for at behandle reklamationer, det vil sige kundeklager. Kundeklager, det kan jo ikke henvendes. Der kan du ikke henvende dig direkte til producenten. Det er nødt til at gå igennem den butik, der har solgt dig varen. Og det handler jo simpelthen om, igen, at producenten ikke vil have 1.000 mennesker, der ringer til dem. De har en aftale med butikkerne om, at det er dem, der behandler reklamationer. Hvis vi kigger på detailhandels udvikling i de seneste 10-15 år, så er der kommet mange butikskæder. Hvis jeg skal sige min personlige mening omkring det at handle i dag, så bliver det kedeligere og kedeligere, fordi uanset næsten hvor du kommer hen af i Danmark eller uden for Danmarks grænser, så er det sgu de samme butikker, der ligger der over det hele. Det er kædebutikkerne. Og det kan have sin styrke, fordi de kan handle stort ind og fælles markedsføring, men som kunde synes jeg, det bliver kedeligt, at det er kædebutik på kædebutik. Der er også kommet mange indkøbscentre og store centre. Og de
æder omsætningen fra gågaderne. En af de få steder, hvor det ikke sker, det er Vejle. Der har Bryggen i Vejle, de har ikke særlig god omsætning. Men til gengæld har de faktisk en ret god gågade, og det hele er ikke kædebutikker der. Konkurrencen er mega hård i detailhandlen. Og det er den både på kundeservice, på vareudvalg, men også på priser. Og det betyder jo, fordi vi netop handler på nettet og kan tjekke priser overalt, så bliver konkurrencen hård. Og det betyder også, at mange mindre forretninger simpelthen lukker, fordi de kan ikke klare sig. Og det er jo brandærgerligt, at det skal være sådan. Fordi det er jo dem, der gør det spændende at handle. Men det er svært at konkurrere mod de store multinationale selskaber, som har penge nok. Som kunder køber vi ikke blot varer, vi køber også oplevelser. Det at gå ind i en forretning og føle sig ordentligt modtaget, føle at det er rart at handle der, det betyder meget. Og i stigende grad, især i udlandet, ser man, at butikkerne kan finde på at indrette en lille café eller et sted, hvor man kan sætte sine børn. De kan sidde og spille, mens man kigger rundt i butikken osv. Den her oplevelse er meget vigtig. De udenlandske butikskæder, ja, de er store, de har penge, de er svære at hamle op med. Og så e-handlen betyder meget, som jeg også nævnte tidligere. Og så det her med, at vi kan holde åbent, butikkerne kan holde åbent, hvornår de vil, undtagen helligdagene. Og det med helligdagene, om man må holde åbent eller ej, det afhænger af ens omsætning. Jeg tror, den i dag ligger på omkring 35 millioner kroner om året. Hvis du har under det i omsætning, så må du holde åben på helligdage også. Og det er en fordel for nogen og en trussel for andre. Hvis man har meget løntunge afdelinger, det vil sige en butik, der har brug for mange mennesker på arbejde, så kan det være dyrt at holde åben på helligdage eller sene aftener, hvor der ikke er så mange kunder. Så er der servicevirksomhederne. Servicevirksomhederne yder på den måde ikke fysiske produkter, men yder service til os. Og det kan være alt fra banker til psykologer til skolen her, hvor du er, caféer og sommerhusudlejning, som Novosol er. Servicevirksomhederne sikrer, at du får en oplevelse. Hvis vi kigger på udviklingen i serviceindustrien, så er der enormt mange nye job i IT-teknologi. Det er at provide, tilbyde, at man kan spille på nettet og sådan nogle ting, og at alting kan bestilles via nettet. Vi bliver meget mere effektive homebanking. Jeg var i banken, da jeg købte, da vi havde bygget hus, men ellers så kommer jeg aldrig ned i min bank. Og det gør jeg jo ikke, fordi jeg kan klare alle mine bankforretninger hjemmefra. Og det betyder også, at filialerne lukker. Jer, der tænker, at I gerne vil være økonomimedarbejdere, der sker der noget i den her serviceindustri, som gør, at IT overtager mere og mere af de jobs, som der sidder mennesker og laver i dag. Det er billigere at få folk til at programmere programmer og sidde og taste regnskaber og sådan noget nede i Indien. Og derfor så de her store regnskabsfirmaer i dag, der kan det godt være, at man har en eller to eller tre siddende som er eksperter på dansk lovgivning herhjemme, men resten foregår i udlandet. En positiv udvikling er, at vi godt kan lide at spise på restauranten. Vi kan godt lide at hygge os, gå på café. Caféerne er jo eksploderet de senere år. Der er nærmest en café på hvert gadehjørne. Og de holder priserne. Restauranterne har det lidt hårdere. De her buffeter all you can eat gør priskonkurrencen benhårde de steder. Men der er også kommet en stigende tendens til, at vi vil have bedre kvalitet, når vi går ud og spiser. Det vil sige, at der er kommet flere faktisk dyrere gourmetrestauranter. Så betyder vores udseende og vores helbred rigtig meget for os. Og det betyder jo også, at frisører, kosmetologer og andre skønhedsklinikker, tatovører, fitnesscentre, psykologer, alle sådan nogle steder, hvor vi kan gøre noget for os selv, har haft en stor opblomstring. Og det er noget, vi bruger mange penge på stadigvæk. Og det er jo også en service, så der er der job for jer ude i fremtiden. Hvis vi så kigger på oplevelsesindustrien, så har den selvfølgelig haft en nedgang i den økonomiske krise, men har klar fremgang nu.
Og hvis vi kigger på erhverv i oplevelsesøkonomien, så er det film- og videobranchen, det er radio, tv, bøger, presse, computerspil, musik og kunst, reklamer og design, forlystelsesparker, turistattraktioner, sport og fritid, hoteller, kro og wellness, restauranter, caféer og diskoteker. Meget af det her er også servicevirksomheder. Men en servicevirksomhed som den her kan ikke eksistere, uden at vi får en god oplevelse. Hvis ikke Tivoli i København var et besøg værd, kom vi der ikke. Operaren, teater, Fredericia Teater er jo bravende gode til at sætte store forestillinger op og tjener penge på det til byen og har mange ansatte. Så oplevelsesindustrien fylder rigtig, rigtig, rigtig meget i vores danske økonomi, og vi vil gerne tiltrække turister. Jo flere turister vi kan tiltrække, jo flere penge har vi som land, fordi jo flere penge vi får ind i landet, jo bedre får vores betalingsbalance. Så turismen og oplevelsesindustrien generelt er en meget hurtigt voksende branche, hvor der virkelig er penge at hente. Hvis vi kigger på tallene her, så omsætter vi for 175 milliarder kroner i oplevelsesindustrien. Det er 7% af den omsætning, der er i den private sektor i Danmark. Vi eksporterer for 60 milliarder. Det er 16% af den danske eksport. Vi skaber værditilvækst for 62 milliarder kroner. Det vil sige, at det er 5% af vores bruttonationalprodukt. Og vi skaber et forbrug på 64 milliarder kroner. Hvilket svarer til 10% af de danske husholdningers forbrug. Så 10% af alle jeres penge går til oplevelsesøkonomien. Og pt. Er der ca. 170.000 mennesker ansat i den her sektor. Så det er en branche, hvor der sker en stor udvikling. Det var slut på kapitel 8.